Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Og vi skal jo teste noget i dag, ikke også? Yes. Og vi skal teste Taukanoi. Okay, det her tang. Ja, det skulle være stærkt, gutter. Er det fra Canada? Yes, det er fra Canada. Ej, den åbnede lidt. Okay. Ej, det stinker. Det lugter. Der lugter noget. Det lugter. Jo. Det lugter hundemad. Det stinker. Jeg har altså set nogle YouTuber teste, det føler jeg. Ja, vi troede faktisk lige, det var hundemad, for det lugter hundemad. Så skal vi gøre det? Okay. Godt så. Skal vi skåle? Yes. I tang. 3, 2, 1. Det smager chips. Okay, good. Nu har vi smagt det, og jeg tænker, vi skal rate det. Det var, altså det er ikke noget, man kan anbefale, føler jeg. Nej. Men, okay. Hvad rater du det? 2 ud af 10, for det kunne godt være meget værre. Jeg rater det nok også sådan 2 ud af 10, fordi det smager klamt, men alligevel kunne det også være værre. Ja. Så ja, men det var egentlig alt for den her video, tror jeg. Yes. Vi ses i næste.